det rigtigt? Ja. Det var det her der. Nej. Den her spionmikrofon. Ja. Du har lige sagt til mig, at du låser min computer ind, hvis jeg sidder her på en optagelse, hvor min læge indrømmer, at han begår brud på lægeetisk løfte. Men Jesper, Og det er ikke... Line, hvad hedder det? Nu siger du, sådan har du min computer fremme, hvis jeg bruger det til det. Ja, det er ikke sundt for dig at sidde og lytte på hele tiden. At en læge siger, at jeg ikke er psykotisk. Ja. Hvordan kan du være uenig med din læge? Din overordnede. Jesper, nu har jeg sagt det til dig. Så vælger du selv, hvad du vil bruge din computer til. Så I tager min computer fra mig? Hvis du sidder og bliver ved med at lytte på det der, du skal bruge den til noget fornuftigt. Og se en film, eller hvad det er, du plejer at få tankerne til at gå med. Men behandlingen er jo ved at slå mig ihjel, og det er jeg jo nødt til at forholde mig til. Men det er ikke fornuftigt at gøre det. Du må tage en snak med Fidel og din kontaktperson omkring det. Men han har jo indrømmet, og de her bøger, de beviser, at jeg ikke er psykotisk. Men Jesper, det er vi uenige i. Jamen, hvordan kan du være uenig med din læge? Jesper, du har også haft den her snak med Tina i går. Vi bliver jo ikke enige. Men det der er problemet, det er, at Thomas han har sagt, og han er jeres overordnede, at det giver mig de her bivirkninger, og det er invaliderende i fysisk, psykisk, socialt, åndeligt og seksuelt. Derudover så har jeg lagt mærke til, at når jeg har de bivirkninger, så smiger du lidt kægt til mig, når du lægger mærke til dem. Det har jeg set dig gøre. Det passer ikke, Jesper. Det er noget, du bilder dig ind. Det er noget, du tolker. Okay. Jamen, jeg har selvfølgelig ingen virkelighedskontakt, og jeg kan ikke forstå, for eksempel når jeg går og har tanker om, og det er meget tydeligt, at jeg tænker på at have sex med mænd, og tænker på at være kvinde, så går du og smågriner lidt af det. Men hvad hedder det? Det er noget, du tolker. Det gør jeg jo ikke. Det har du gjort, Line. Jesper. Jeg har set det en gang, siden jeg begyndte med det her nye Cyprexa. Jamen Jesper, det gør jeg ikke. Men det er så min påstand mod din. Ja. Men hvad hedder det? Men Jesper, det jeg bare vil sige, det var det med den computer. At du skal bruge den til noget fornuftigt. Så jeg må ikke, jeg må ikke bruge den som dansk borger til at sikre den. Til at sikre min retssikkerhed. Jeg må ikke bruge den til at sikre. Jeg må ikke bruge den til at sikre min retssikkerhed. Nej, Jesper, det har vi vurderet. Og det bruger I den magt, de har fået her på hospitalet til at tage fra mig min retssikkerhed. Jesper, hvis du vil bruge den til noget fornuftigt, så låser vi din computer ind. Og de her samtaler, der må jeg dele med min pårørende, og min advokat, og min patientrådgiver. Det kan jeg se, du har sagt, du har gjort. Ja. Det vælger du selv, men jeg vil ikke have, at du sidder hele dagen og kører i det klip der. Du har ikke godt af det. Du bliver vred, og du bliver sur, og du bliver frustreret. Over at behandlingen giver mig en kønsskifteoperation på det identitetsmæssige og oplevelsesmæssige plan. Det ændrer du jo ikke noget ved at sidde og lytte på det klip der. Nej, men nu indrømmer I, at det er rigtigt. Ja, men Jesper, du skal ikke sidde med det klip. Det er det, jeg vil ned og sige til dig. Så vælger du selv, hvad du vil bruge din computer til. Okay, så du har lige sagt, ja, jeg bliver invalideret fysisk, psykisk, socialt, åndeligt og seksuelt af behandlingen. Jesper, I hjælper mig nu ikke. har jeg sagt det her, ikke? Jeg vil gerne snakke med dig om noget andet, men jeg har sagt, at jeg vil ikke diskutere det medicin med dig. Det må du snakke med din læge om, og dine kontaktpersoner, der er omkring dig fast. Du mener den medicin? Ja. Jeg vil gerne hjælpe dig med andre tanker, du har. Men er du ikke uddannet som sygeplejerske i medicin? Når du er her på din uddannelse på en psykiatrisk afdeling, så... Jeg mener stadigvæk det, jeg siger. Men du siger ikke det samme som din overordnede læge. Jeg har ikke hørt klippet, men jeg mener det, jeg siger. Det er det, du må forholde dig. Jeg vil meget gerne tilbyde dig, at du kan høre det. Jeg vil ikke lytte på et klip, du har optaget.